Nu kommer Jasmin Sedan Benson med hendes nye, fantastiske poledancing-nummer. Og det er så flot. Ja. Oj. Ej, hvor er det. Jeg kan godt komme op derfra, Jasmin. Ja, det er godt. Og Jasmin kravler op igen. Hun har fortrudt. Hun vil ligge ned alligevel. Hun vil op. Ja. Og så godt. Hun er snart ved toppen. Hun er der. Ej, så godt. Ej, hvor er det flot. Ej, det er godt, Jasmin. Skal du ned og hænge? Ja, det er show. Woohoo! Det er godt. Skal du op igen, eller hvad? Skal du lave noget af det med benene? Nå, det er godt, Jasmin. Flot. Du har slet ikke været nede og røre i jorden endnu. Du kan snurre rundt en gang, og så lande nede, hvis du vil, med benene. Wow! Rundt, og så ben ud til siderne. Den der, du lavede. Og så ud til siderne, sådan, woohoo! Og det er nok nemmere, hvis man hopper op. Ja, flot! Bravo! Flot, kan du neje? Skal du ikke neje? Er du færdig? Nej.